Engang var jeg bare en pige, der hed Louise. Sådan en, som ingen lagde mærke til. Som ikke var noget. Men så mødte jeg Liam. Jeg forstod slet ikke, hvad han så i mig. Men han så mig. Det gjorde han virkelig. Sådan som jeg rigtig var. Han fik mig til at se mig selv på en helt ny måde. Jeg elskede ham herfra og hele vejen rundt om jorden. Jeg vil gøre alt for ham. Virkelig. Alt. Liam sagde, at vi skulle være sammen altid. Det lovede han. Men han er her ikke. Han ligger der lige ved siden af mig, men han er her ikke. Han er væk. Jeg ville ønske, at jeg kunne række ud og tage hans hånd, da mine fingre gled ind i hans, ligesom vi plejede. Jeg ville ønske, at jeg kunne sige noget. Få mor og far til at forstå, hvorfor. Fortælle den rigtige historie. Men der er så meget, man ikke kan, når man er død.